Ja, det er det, han hedder. Fra det hollandske. Det er der ingen tvivl om. Det hedder han. Har 40 point. 40 Eurocup point. Ja, det var da lige før, der var så meget. Back in business er ude for jer. Begge arme i vejret. Stil lige øl også, inden I gør det. Publikum starter rådet. Er I klar? Så er det armene i vejret over. Og så kommer Williams. På startlisten, det er Dennis Simonsen, der sidder bag rattet. Claus Fej, vi skal sende afsted her fra det sønderjyske fra Visbykanten. Krone Hulk. Extreme Edition.
alt det, hun nu har sagt til dig, så kommer der altid et eller andet bagefter igen. Det er sjovt, du siger det, fordi de der små gule sædler. Hold kæft, vi har mange derhjemme. Ja, det hedder bare en opslagstavle, den der store gule, du har, ikke? Og den her Great Experience, bygget op over New Holland T7'er. Klappede hun bogen i sådan rigtig hårdt. Som man siger, det blev lukket med et rabalder. Og så havde du en bæverhal i stedet for. Og så må jeg så ikke komme på biblioteket længere. Vi melder klar fra Norge. Det er Kato på Extreme Gear. Dutchman. Simply Green. Og det må være første i pull-offen. Vi går i gang med pull-offen, ja. Farmstock klasse 2 Eurocup Fra Holland. Det handler om. Når alle andre er ude for jer, så er det armene over hovedet. Det er så nemt. Det er ligesom når de gør det i idrætsparken inde i København. Er I klar over publikum? Så starter I op i startområdet. Kom så med bølgen!
tryk hernede i startområdet, og vi er klar til at skyde næste deltager afsted. Vi holder klar med White Shadow. Og det er for det højre. Bag ved cisternen, der blev de tændt. Og nævlig så har et gymmehåb, så nu skal I være med. – 50 års erfaring samlet på et sted. På publikumsarealet. Og dermed så kan vi også godt være klar til at sende en sidste traktor afsted her i denne her Farmstop klasse 2.